Hej. Nu skal vi først se, hvad jeg vil spille rock. Du kan vinde det her program og synes, at du skal stå på scenen. Nu skal vi prøve at se, hvad jeg vil spille rock. Sikken menu, vi fik der. Og du introducerede den så fint, men du har en stor blævrende nu. Finalen, hvad muligheder er der? Har vi set det, der er? Jeg tror, det der er det eneste fag, jeg ikke har haft på balletskolen. Altså, slår det jo et slag for kvindekroppen. Jamen, vi skal sige ja eller nej. Jeg synes, det er fantastisk, det du har lavet. Jeg føler mig bare ikke så underholdt. Det bliver nej for mig. Altså, hvis vi skal høre Top Gun, så siger jeg ja. Jamen altså, jeg siger ja, men jeg siger måske ikke bare ja.